regionernes tur. Kære seere, nu er vi simpelthen nået til det. Aftens helt store pris. Kategorien, der hedder Årets Tip. Og til at overrække i netop denne her kategori har vi fundet en af Danmarks smukkeste, og ikke mindst også en af Danmarks dygtigste sangerinder. Og så en mand, der har betydet så umanerligt meget for natholdet i al den tid, vi har sendt. En mand, der gang på gang har bedt os om at tømme vores servere. Så rigtig godt imod Ida Kåre og IT. Yes! Ja, tak skal jeg have. Jamen altså, jeg er jo lige så imponeret, Jes, at få lov til at møde dig, ITS. Altså, Ja. hvor mange server tror du har tømt sådan i din karriere? Jeg vil gætte på, det omkring en 42 eller måske lidt mere. Wow, men altså, jamen, så når det så er sagt, det kan jeg ikke prale af. Men i hvert fald, så har vi jo fået æren af at uddele årets tip. Det er simpelthen den store pris. Det har vi i hvert fald. Og de nominerede er? De nominerede til prisen for årets tip er Christian Andersen for Røvklapperen. Hvad kan man sige? Det her, vi ser her, der hvad hedder det, tegner vi jo. Deres gravhund har været lidt sidste år for en gartner. Hvordan har de det med det? Christian Rosenkrantz Møller for klippet Afledning ved hjælp af Ford. Frederik Krohmann Laursen for klippet En halv time til et døgn. Trækker lidt. Er det en halv times tid eller sådan noget? Ja. Ja. En halv time til et døgn. Ja. Og Christina Sand Henriksen for Den skadede børnelæge. Du har brækket din lillefinger. Jamen, sandheden er jo den, at det har været så tæt. Det siger de i hvert fald. Det siger Men, det. Man ved aldrig. Skal vi se, hvad der står på sæden? Vinderen er Christian Rosenkrantz Møller for Afledning ved hjælp af Ford. Så de har ingen kommentarer. Har de snakket med ham om det? Christian Rosenkrantz Møller, vil du gøre os æren at komme herop? Christian Rosenkrantz Møller er 43 år gammel og bor i København. Christian skrev, hej nathold, tak for super program. Jeg faldt lige over denne video. Der er tale om prinsgevalen, som er på vej ud fra et eller andet sted. Godt set, Christian, og tillykke. Tillykke, Christian. Kom der herover. Ikke bare vinderen i kategorien, det ene, nej, vinderen i årets tip for filan. Ja. Det er et klip, der stammer fra Ekstrabladet TV, øvrigt. Tak for dem for at have fanget den. Du sidder og ser det her. Er du meget kongeligt interesseret, Christian? Jeg følger med i alt, hvad prinsgemalen går rundt og foretager, så der er altid chance for lidt fløde i kaffen. må jeg så ikke spørge dig, om du har lyst til at være kongelig ambassadør for natholdet, så du simpelthen bliver ansat på fuld tid, kun til at sidde og se kongelige klip? Det vil jeg meget gerne. Perfekt. Christian, er du ikke sød at give din takketale til kameraet derovre til hele Danmark? Værsgo. Først og fremmest, tusind tak for den her pris. Den er jeg rigtig, rigtig glad og stolt af, men den her, den er til alle dem, der har sendt klip ind til natholdet. Uden dem ville programmet her ikke eksistere, men den kommer altså til at stå hjemme hos mig. Så tusind tak for det alle sammen. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til Ida Kåre og til ITS, og ikke mindst også til Christian Møller. Tak, Christian. Og Christian, kom herover med mig, fordi sådan her fik vi afleveret hele sæson 6, eller hele Natholdet Awards 2013. Og jeg synes, vi skal få alle vinderne herop. Kom herop på podiet. Giv dem en stor hånd. Og det var jo altså første gang, at vi uddelte Natholdet Awards, men jeg er sikker på, at det ikke er den sidste. Tillykke til Jannik, tillykke til Mikkel, til Per, Maria, Christine og Christian, og tak for alle jeres rigtig, rigtig gode tip, og tak til dig, der sidder derude, fordi du tipper os. Og hvem ved, måske der kommer du en gang til at stå heroppe med en Natholdet Awards. Jeg og resten af Natholdets redaktion er tilbage igen i dit fjernsyn med masser af friske klip. Det er det den 27. januar. Rigtig glædelig jul, og godt nytår. Tak, og tillykke.